What is up, chat? Så okay, det er dans der. Så det her, det er et horrorspil, Minecraft mod. Jeg har lige prøvet den en gang, og det her, det er en 10 ud af 10 skala på det. Jeg skal nok... Det med Magnus. Jeg bliver bare callet, så du kan join, hvis der er du en af os til en skinwalker. Okay. Okay? Ja. Du optager bare. Okay. Så vi skal suffocate. Så hvad det her spil gør, det er... Du skal suffocate dig selv for at komme ind i backrooms. Jeg skal nok vise moddet til sidst i videoen. Den replayer din audio, så lige nu tager den min audio, og så spiller den. Ja. Det er 10 ud af 10 på skala. Skal vi? Ja. Jeg ligger den, og så ligger den. Lige var du Discord-callet, eller hvad? Nej, fordi så stopper videoen. Så gør. Ja. Alrighty. Yo, boys. Yo! Yo, what's goodie? Hey, lad os gøre det her. Grav et hul, og så gør det. Vi er ikke noget længere end 1 minut ind i det her. Jeg blev åbenbart allerede til en skinwalker. Farvel, boys. Jeg suffocater mig selv. Sådan. Ja. Ja tak, nu er vi på vejen. Fuck, jeg er bange. Kan du høre mig? Ja. Se det her, chat. Se det her fucking chat. Bro, hvad fuck er det her? Det er en fucking Minecraft mod, by the way. Space Potato. Space Potato, du er fucking syg, bro. Hvordan kan du sidde? Lave det her. Ja, jeg kan høre dig, Like, look at det her. Look at this. Fuck, det er nøjeren det her. Ej, boys, kan du se noget den her gang? Ja. Velkommen. Hvad fuck? Og vi skal finde et exit, så når vi godt kan til næste det. What the Hvad så? Det er dig, ikke? Det er dig, du er ikke en Ja, det er mig. Okay, jeg tror lige siden du bare begyndte at stige. Men prøv at sige n-ordet, så når du bliver til en skinwalker, så replayer det. Nej, okay, gør det ikke. Nå, nigger. Nej. Nigger. Bro, det er min første video. Ikke Nej, boys. Ikke cancel den danske kartoffel. Jeg kan ikke lide den danske kartoffel. Velkommen. Det er fucking sjovt. Jeg kan høre. Hvor er du? Secret password, okay? Det værste er, at jeg lægger. Hvad er det secret password? Secret password, det er den danske kartoffel, okay? Okay. Så hvis en af os ikke svarer, så spørger vi, hvad password er. Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you. Boris? Ja, Okay. jeg er lidt bange. Velkommen. Håber ikke, du bliver til fang skinwalker. Nej, jeg håber ingen af os bliver sådan det der. Okay, hvad fuck er det her? Og jeg er Goosebumps. Travis Scott mention? Man. Travis Scott reference? Goosebumps. Nej, men jeg tør ikke det her. Okay, sådan, jeg troller engang, hvis vi dør, så er det sidste gang det her. Sådan. Ja, jeg kommer Jeg aldrig kan ikke det her. Klokken er også 10. Det her kommer 100% til at være sidste gang jeg spiller af mig, det er alt for noget. Boris? Er det... Hvem banker på min fucking dør? Nej bro, det er mig som er sprintet. Please. Fuck, det er nøjeren. Boris? Ja. Okay. Nu er jeg sikker på, at du var her. Fuck!